Radio Sydhavsøerne præsenterer. Hey, Rimini-Peter her. Husk 1. april går det igen løs med Plaze Techno Night Reunion og alt det fede dance fra nullerne. Plaze Techno Night. Denne gang med besøg af italienske Danijay, som du kender fra Say Me, Il Gioco della More, og mange flere. Plaze Techno Night Reunion. 1. april 2017 med Danijay, Rimini-Peter og mange flere. I de gamle Plaze-lokaler lige over for stationen i Nykøbing F. Køb dit billet på billet.dk. Det bliver for sindssygt.